blive vinterferie, og Cirkusland har åbent. Her hos os kan man møde cowboyer og indianere. Man kan vaske guld, man kan køre med karuseller, man kan køre med tog, man kan se cirkusforestillinger og Wild West Show og meget, meget mere. Vi har også en cirkusskole, hvor børnene kan komme og prøve at opleve, hvordan det er at være cirkusartister. Vi håber, I når at komme her i vinterferien. Vi er åbent til og med på søndag den 21. februar.